Fabrikker bliver bygget. Skove bliver fældet. Men vi har en helt, der kan klare det. Miljøninjaen. Miljøninjaen præsenterer. Miljøprojektet. CO2 er en meget stor trussel for miljøet. Det dækker ozonlaget, så solens stråler ikke kan komme ud igen, og opvarmer hele planeten. Og til sidst, ja, så smelter der en del is, og det bliver ikke så rart, fordi så bliver der oversvømmelser og naturkatastrofer, etc. Det kan vi ikke så godt lide. Vel, Miljøninja? Nej. Danmark udleder faktisk cirka 65 ton CO2 om året, eller 65 millioner CO2 tons. Ja, du ved hvad jeg mener. Ikke millioner. Korrekt. Så det lyder jo ikke så godt, vel? Om året lige frem. Ja, det er lidt meget, det bryder vi os ikke så meget om. Altså, men det er selvfølgelig ikke mere end andre lande. Der er Danmark meget miljøvenlig. Wow. Jo. Mennesker udrydder flere og flere arter. Der dør faktisk. Ja, det skal I høre om med det næste. Er du klar, Miljøninja? Nu skal vi give dem den forfærdelige fact. Det der skal I ikke tage af, så I så ikke noget. Hvor blev Miljøninjaen af? Ja. Hver dag bliver faktisk hele 3 arter udryddet. Både af planter, dyr, ja, sten eller sådan noget. Mennesker. Ja, mennesker. Eller mennesker, det ved jeg jo ikke lige, men i hvert fald, ja, ninjaer. Også ninjaer. Så, det er Miljøninja. Du bliver ikke udryddet. Vel? Endnu. Okay. Husk nu, at gå mod naturen. For ellers kommer Miljøninjaen. Og det vil du ikke have.